Lokale madfællesskaber er et 3-årigt projekt, som uddanner madambassadører, som skal ud og lave madfællesskaber rundt omkring i 3 kommuner, Tårnby, Hillerød og Guldborgsund. Formålet med projektet det er at lave madfællesskaber, der tager udgangspunkt i lokale råvarer, og dermed også, at det bliver mere normalt at spise grønne retter. Vi vælger ca. 15 madambassadører i hver kommune, og så gennemgår de her 4 workshops, og efterfølgende så støtter vi dem i at starte lokale madfællesskaber og har noget opfølgning med dem. I det her forløb har jeg lært mere om at lave mere sæsonbetonet mad, bruge mere lokale råvarer og få puttet flere grøntsager i maden. Jeg synes, det er spændende at deltage i det her projekt, fordi det her med at få koblet de lokale råvarer og sæsonens råvarer til rent faktisk skills, der skal til for at bruge dem i køkken og oplevelserne i et køkken, det tror jeg skaber noget inspiration. Forskningen viser også, at sociale fællesskaber kan være med til at rykke os rigtig langt i den grønne omstilling. Og det kan også være med til at skabe nogle fællesskaber for folk, der måske mangler fællesskab. Det skaber så meget glæde og liv, når vi spiser sammen. Det er der, vi har mulighed for at bygge på relationer, der måske er der i forvejen, eller bygge nye. Det her med at skabe fællesskaber er så vigtigt i en verden som nu, som jo ligesom sådan spreder sig fra alle vinde, og alle lukker sig om sig selv. Så er det her et godt projekt, hvor folk bliver nødt til at åbne sig om sig selv. Mit håb for projektet det er, at vi kan få startet rigtig mange madfællesskaber rundt omkring og inspirere folk til at spise og lave mad, der er mere grønt. I projektet udvikler vi også opskrifter, som skal føre til en kogebog, som kan give de her madfællesskaber noget mere inspiration til, hvordan vi laver nogle af de velkendte retter mere grønne.